Ah, fuck. Ja, nu kan jeg så galt. Det er ved siden af dem. Stort set. Hvad siger du? Ja, stort set. Jeg blev skudt. Uden noget... Yes, uden warning. Jeg kørte bare forbi. Wow. Er du død? Nej. Nej, sgu jeg er ikke død af. Hvad tror du om det? Nu skal de dø, de to højder. Det er ikke til, helt sikkert. Nå, altså godt nok lækker, men så jeg tænker mig fucking dræbe dem. Og hvis de dør, så pik hul i det alligevel. Det er lige fordi jeg har sådan det mest smarte tøj på til det her, sådan pink tøj. Jeg har en katiba. To mand nede, så meget er en. Så skød jeg lige alle tre, der er helt solo. De vidste ikke engang, hvor jeg sad henne. Fire mand. Der er kold. Pik-hoveder. Død du, siger du? Nej, jeg fik sgu da 4 solo. Nå, det er nice. Med en PW. Easy, man.